Holder du udenom igen? Hvorfor kan du ikke bare lade være? Undskyld. Hvem er hun? Er det en af dine bolleveninder? Jeg aner ikke, hvem hun er. Hun er yngre end den forrige. Jeg siger til dig, jeg har aldrig før set hende i mit liv. Det er en fejl, det er en fejl. Undskyld. Ja, det må du nok sige. Nej. Undskyld, det er jeg virkelig ked af. Jeg troede, du var en anden.